HL Keramik importerer keramiske fliser og klinker i højeste kvalitet. Vi er måske et lille firma, men vi har mange års erfaring og altid et smil på læben. Besøg vores udstilling og find den løsning, der passer til dig. Alternativt kommer vi gerne ud med vores kollektionsvogn og viser det store udvalg. Vores dygtige udkørende sælger er altid klar med gode råd og vejledning. Der er også masser af inspiration at hente på vores hjemmeside. Velkommen til HL Keramik.